Spørg direkte af dit program. Vi har inviteret en gæst i studiet til at svare på dine spørgsmål. Du stiller spørgsmålene, og gæsten har svaret. Ingen værter, kun spørgsmål. Stil dine spørgsmål på Facebook, Twitter eller sms. Velkommen til. Velkommen til Spørg Direkte. Jeg hedder Andreas. Jeg er folketingsmedlem for De Radikale. Det har jeg været siden 2011, og jeg har været radikal siden 2001, da jeg blev 18 år. Jeg er et af de folketingsmedlemmer, der bor i det jyske, og har det, man kan kalde sådan en dobbelt tilværelse, hvor jeg bor nogle dage om ugen her i København, hvor jeg sidder nu, og så er nogle dage om ugen i Jylland, hvor jeg så rejser rundt og taler med vælgere. I øjeblikket har jeg ordførerskaber inden for udlændinge og skat og transport og landdistrikter, men jeg har haft mange forskellige ordførerskaber, så du skal være velkommen til at prøve at spørge mig om alt muligt forskelligt. Og nu tænker jeg, at vi går i gang, hvis der dukker spørgsmål op her. Der er en, der har spurgt på sms, hvad man skal gøre ved alle de ulve, der lever i din valgkreds. Og vedkommende, der har stillet det her spørgsmål, refererer til, at jeg er valgt i det, der hedder den vestjyske storkreds, som er Silkeborg, Viborg og vestover til Vesterhavet. Og det her med ulve er et stort spørgsmål, og jeg har det selv sådan, at jeg vil være ret utryg ved at have ulve, der går omkring der, hvor jeg bor, og hvor mine børn måske skal sove udenfor eller gå udenfor. Det, der er vigtigt at holde fast i, det er, at alt sagkundskab siger, at det er yderst sjældent, at en ulv angriber et menneske, så man behøver ikke være så bange. Men når det er sagt, så synes jeg, at man skal gøre, hvad man kan for at kunne få lov at skyde de ulve, der udgør et problem. Regeringen har talt om et begreb, der hedder problemulve. Hvad det så end er, men det er altså prøver at strække de regler, der er mest muligt, så man kan gøre noget ved ulve, der er et problem. For det, der er den politiske udfordring, det er, at man har besluttet, at ulve er fredet, så man må ikke bare gå ud og skyde dem, men jeg synes, man i videst muligt omfang skal skyde dem, der udgør et problem. Så går vi videre til næste spørgsmål. Og der er en, der spørger, hvorfor gik I fra jeres mærkesag øremærket barsel til mænd? Og vedkommende må referere til, da vi i SR-regeringen, altså Thorning-regeringens tid, ikke indførte øremærket barsel til mænd, men man valgte at lade være. Og nu er det så i øvrigt en radikal mærkesag igen, og det er sådan set været for rigtig mange af os igennem lang tid. Men der var simpelthen det, at Socialdemokraterne og andre fik kolde fødder på det. Blandt andet fordi man var bange for, at det simpelthen ville betyde, at forældre tog mindre barsel. Vi synes i dag, at man skal gøre det, og det håber jeg også, at vi vil holde fast i, og også er mod til at holde fast i, når vi forhåbentlig på et tidspunkt får noget ansvar igen, for eksempel i en regering. Så det har vi stadigvæk til sinde at kæmpe for. Så går vi videre til det næste. Hvorfor peger I på Mette Frederiksen og ikke på Lars Løkke, når I er udspringer af Venstre og ikke Socialdemokratiet? Nu er det jo sådan, at det er jo langt over 100 år siden, at der var nogen, der meldte sig ud af Venstre og dannede Radikale Venstre. Og dengang var det, fordi Venstre valgte at samarbejde meget med det, der hed Højre, der i dag er Det Konservative Folkeparti, om blandt andet forsvarspolitikken. Vi synes simpelthen, at Venstre dengang var blevet for nationalistiske. Og det gælder faktisk i dag, hvor Venstre i de sidste 20 år har lavet sig styre af Dansk Folkeparti, og synes vi en forkert tilgang til globalisering, til nye danskere og indvandrere, til EU, og også på det økonomiske område ikke har været i stand til rent faktisk at føre det der Venstres politik. Og derfor har vi jo haft nogle rigtig gode samarbejder med Socialdemokratiet,
både i 90'erne og i 00'erne, hvor vi har fået gennemført rigtig meget af vores politik. Og det håber vi også kan gøre igen. Det er klart, at med de politikudmeldinger, som Mette Frederiksen og Socialdemokratiet er kommet med de sidste par år, hvor de har flyttet sig rigtig meget på stort set alle de ting, vi var fælles om, da vi sad i regering, så ser det selvfølgelig svært ud, og det er også derfor, vi har sagt, at vi vil se et regeringsgrundlag, vi vil have lov at forhandle en ny regeringspolitik, inden vi endelig gør Mette Frederiksen til statsminister. Så vi peger på hende til at kunne forme en regering, men med nogle klare ønsker om, at vi skal have noget indflydelse, og dermed er det heller ikke bare en blankocheck til Mette Frederiksen. Men vi kommer ikke til at gøre Lars Løkke til statsminister, og det er simpelthen fordi, vi synes, han har lagt sig alt for tæt på Dansk Folkeparti og lader sig styre dem. Og vores håb er også, at vi kan sørge for, at Mette Frederiksen ikke vil gøre det, men vil lave politik sammen med os. Så går vi videre til det næste. Hvordan var det at komme i Folketinget så ung? Og jeg var 28 år, da jeg kom i Folketinget, og det var det valg, hvor Radikale Venstre gik rigtig meget frem. Og det var sådan, at vi havde meget stor udskiftning i den folketingsgruppe. Ud af de 17, der blev valgt i 2011, var der kun 3 genganger, og så var der faktisk 14 nye. Og det var en mulighed, der opstod for mig. Jeg havde egentlig troet, at der skulle gå nogle flere år. Men det har været en kæmpe oplevelse, og jeg synes, det er helt vildt sjovt, og også en stor ære og også et stort privilegium at være med til at træffe beslutninger i Danmark. Og jeg var også heldig at komme ind, hvor Radikale var gået meget frem, og vi fik stor indflydelse i den regering, vi kom ind i. Og det betød også, at jeg har været med til at gennemføre en masse ting, og det er jeg er rigtig stolt over, og jeg har også været rigtig glad for, og håber også, at jeg kan få lov at fortsætte med det efter valget. Så går vi videre til det næste her. Kan vi være sikre på, at RV kan rulle fattigdomsydelserne tilbage, hvis Mette Frederiksen bliver statsminister? Og nej, det kan vi ikke, fordi der skal jo samles 90 mandater, og Socialdemokratiet har ikke sagt, at de vil være med. Og derfor er der jo simpelthen ikke nogen garanti for, at det kan blive til noget. Vi er imod fattigdomsydelserne. Vi synes, det er for voldsomt med den fattigdom, man skaber. Og man påstår jo, at det får en masse mennesker i arbejde. Men når vi tager de forskellige fattigdomsydelser til sammen, der er 3, man taler om, så er det 1.500 mennesker, regeringen selv regner med, der kommer i arbejde. Og så er der altså bare rigtig mange, der bliver fattige, så vi synes, effekten er for lille i forhold til at skabe arbejdspladser, og så er den til gengæld rigtig stor, for især de børnefamilier, det rammer. Så vi vil gøre alt, hvad vi kan, og har også finansieringen på plads. Men det er klart, at hvis Socialdemokraterne fastholder og ikke vil kigge på fattigdomsydelserne, så kommer der jo en forhandling og en kamp der, og hvor det jo blandt andet er afgørende, hvordan jer, der kigger med her, har stemt, altså hvilke partier står stærkt i sådan en forhandling. Så jeg kan desværre ikke garantere det, fordi at Socialdemokraterne ikke har meldt klart ud endnu, men jeg kan i hvert fald garantere, at vi vil gøre, hvad vi kan fra Radikale Venstres side. Går videre til næste. Så spørger Hanne, hvorfor stiller Morten Østergaard, vores partileder, ikke op som statsministerkandidat? Kunne være befriende. Og jeg synes også, det kunne være rigtig fedt og befriende, hvis mit parti havde statsministerposten. Men grunden til, at vi ikke gør det, det er fordi, at det jo ikke kommer til at ske, fordi der vil ikke være andre, der peger på Radikale og Morten. Så det, vi går efter, det er at lade Mette Frederiksen være statsminister, men sørge for, at vi får politisk indflydelse på det. Jeg har det selv sådan, at jeg synes, det allervigtigste, det er at få sin politik igennem. Og så kommer posterne i anden række. Og jeg tror på, at Radikale Venstre kan få mest igennem, hvis vi peger på et af de store statsministerpartier, og så stiller betingelser for at gøre vedkommende til statsminister. Der tror jeg, at vi får mest politik igennem, så det er derfor, vi har valgt at gøre det på den måde. Så det næste spørgsmål. Det er Jimmy, der spørger,
Hvordan får vi en lovgivning, som smider dem ud, der ikke ønsker Danmark, og samtidig holder på dem som Ming? Og Ming er den her pige på 13 år, som har en dansk stedfar, altså en dansk statsborger, der er blevet gift med en thailandsk kvinde. Og Ming er blevet udvist, selvom hendes lillebror, som halvlillebror, gerne må være i landet. Hendes mor må gerne være i landet. Og hendes stedfar, der er dansk statsborger, må selvfølgelig gerne være i landet. Og det her med dem, der ikke ønsker Danmark. Hvis vi ser på det her med børn, altså danske statsborgers stedbørn, bonusbørn, kald dem hvad man vil, der er der 62 børn, der er blevet udvist, siden man strammede loven i sommeren 2016. Og vi mener i Radikale Venstre, at alle de her 62 børn, de burde være her. Vi synes, danske statsborgere burde have en ret til at kunne bo i deres eget land. Så der er sådan set ikke nogen af de her børn, som vi synes, der burde være blevet sendt ud. Inger Støjberg, Socialdemokratiet DF, påstår, at de her børn har været på koranskole, eller er sådan blevet sendt ud af landet på genopdragelsesrejser. Men de har overhovedet ikke noget bevis for det. De har ikke engang undersøgt det. Der er ikke engang indsamlet data omkring det. Og vi kan se, at langt de fleste af de her børn er fra Asien, Sydamerika og Østeuropa. Så vi mener simpelthen ikke, det har noget på sig. Vi mener, danske statsborgere bør kunne have deres familie her. Så skal vi til gengæld kunne smide folk ud, der begår kriminalitet, eller ikke vil lære dansk, eller ikke vil være i beskæftigelse. Og det synes vi, man skal stille nogle helt naturlige krav om, så man kan komme af med nogle af dem, der så viser sig ikke at ville Danmark, og måske endda vil skade Danmark. Så det er vores politik på det område. Så går vi videre til det næste. Søren, han spørger, hvad min holdning er til, at S og DF ikke afviser at danne regering sammen og vil er være med til det. Og nej, det vil vi ikke. Vi vil have en regering, der er uafhængig af Dansk Folkepartis politik. Som jeg svarede på lige før, så er vi svært ved at se os selv i at pege på Lars Løkke, fordi han er om nogen overhovedet ikke uafhængig af Dansk Folkepartis politik. Men det vil også sige, at hvis DF hopper over, eller Socialdemokratiet vil hoppe over, jamen, så bliver det uden os. Altså, vi vil være med til at præge den politik, en socialdemokratisk regering skal føre, og der er for langt på stort set alle områder fra Dansk Folkeparti til Radikale, til at jeg kan se, at vi kan danne en regering sammen med DF. Så nej, det kan jeg ikke se for mig. Så hopper vi videre til det næste. Det er fra sms'en. Hvordan kan det være, at vi stadig har områder i Danmark, hvor man ikke kan komme på internettet? Og det er der en meget klar forklaring på. Det er sådan, at internetudrulling, det er et marked, ligesom for eksempel supermarkeder eller hvad det kan være. Det vil sige, at der er private virksomheder, som sætter master op, eller graver ledninger ned, eller skyder internetforbindelse gennem luften, eller hvad det nu kan være. Og hvis ikke at en privat virksomhed synes, at der i et område er kunder nok til, at det kan løbe rundt, jamen så lader virksomheden simpelthen være med at sætte infrastruktur op. Og det kan vi ikke rigtig gøre noget ved direkte, fordi at det er jo et privat marked. Vi går heller ikke ind og bestemmer, at Superbrugsen skal oprette en butik. Det vi til gengæld kan gøre, og som også bliver gjort, og som jeg mener, vi kan gøre endnu mere, det er, at når det offentlige køber ind, det kan være en kommune, eller region, eller staten for så vidt, så kan man kræve dækning. Det vil sige, når det offentlige køber mobiltelefoni eller internetdækning ind til for eksempel deres hjemmehjælpere, så er det helt fair at sige, at der skal være dækning i kommunen, når hjemmehjælperne kører rundt til de ældre. Og det vil sige, at vi kan altså drive rigtig meget udvikling gennem den måde, vi køber ind på, så vi simpelthen stiller krav ud i markedet. Og det kan I andre også gøre, når I køber mobiltelefoni ind. I kan jo også, eller internet ind, altså simpelthen stille krav til kvalitet og ikke kun kigge på prisen. Og der foregår rigtig mange gode ting, derfor kommer der også mere internet ud, også i landdistrikterne. Så det er ved at rykke noget, men vi kan ikke gøre noget direkte, fordi det er private virksomheder, der selv bestemmer.
Ja, så tager vi det næste. Skal jeg lige have øresneglen i her. Hvilken ideologi læner jeg op af? Og jeg er det, jeg selv kalder socialliberal. Det vil sige, at det her med at smide sin egen lykke, altså tage vare på sig selv, tjene sin egen penge, selv bestemme, hvad for en religion man har, hvor man vil bo, hvad for en type menneske man vil være, hvad for noget tøj man går i. Det synes jeg er helt rigtigt, og jeg synes også, at det skal være sådan, at man kan få lov at være en succes, lave en god virksomhed, og så også tjene nogle penge for det. Jeg synes også, det er fair, at hvis man har større ansvar, at man så også får flere penge. Så der ligger noget liberalt i mig, at der skal være frihed til selv at bestemme og til at drive erhverv. Grunden til, at jeg så alligevel er lidt social, det er, fordi jeg mener, at der er nogle forudsætninger, der skal være i orden, for at folk kan smide deres egen lykke og få den frihed, der ligger i liberalismen. Det er for eksempel et socialt sikkerhedsnet, hvis man er uheldig, for eksempel at blive syg, eller blive skadet, eller et eller andet, eller blive fyret. Det samme med et sundhedsvæsen, der kan hjælpe en, hvis man bliver syg og har brug for behandling. Og det samme ikke mindst med uddannelse, fordi hvis folk har en god uddannelse, jamen så er der en større mulighed for, at de kan klare sig selv, få et arbejde, selv træffe beslutninger på deres egne vegne, og også holde sig ude af kriminalitet, leve et sundt liv osv. Så uddannelse, sundhed, socialt sikkerhedsnet, det synes jeg er fornuftigt, at vi laver i fællesskab, fordi gennem fællesskab kan man så opnå at kunne smide sin egen lykke. Og dermed bliver jeg socialliberal, og det er den ideologi, jeg læner mig op af. Tager vi det næste. Det er Kai, der spørger, vil radikale afskaffe kravene til dansk statsborgerskab? Hvis ja, skal alle have ret til dansk statsborgerskab? Nej, jeg synes, der skal være krav til dansk statsborgerskab. Jeg synes, det er helt logisk, at man skal vide noget om Danmark. Man skal kunne dansk i et eller andet omfang. Og jeg synes også, det er fair, at man ikke har begået alvorlig kriminalitet. Der er nogle af de krav, man har lavet, som vi synes er helt tosset. For eksempel, at man ikke kan blive statsborger, hvis man har fået en fartbøde. Det synes vi er for langt ude. Vi synes også, at der har været nogle eksempler på nogle af de spørgsmål, der er i den her såkaldte statsborgerskabstest, som ikke rigtig er relevant for at være statsborger, hvor nogle af spørgsmålene, for eksempel om sport eller et eller andet, det er der jo mange statsborger, der ikke engang ved, altså af os, der er født til at være statsborger. Så nogle af kravene, synes vi, er tosset, men det er helt fair og logisk, at der er nogle krav, og man ikke bare kan trække et statsborgerskab i automaten, men skal være dansk i et eller andet omfang. Så går vi videre til det næste. Det er fra sms'en. Hvornår får vi den sidste etape af E45-udvidelsen? Og fordi jeg der ikke elsker infrastruktur lige så meget som mig, så E45 er den motorvej, der går op gennem Jylland. Den østjyske motorvej bliver det kaldt nogle steder. Og det, man diskuterer, det er at lave tre spor på den motorvej fra Vejlefjordbroen, som nogle af jer måske kender, så helt op til Randers. Og der har den nuværende regering har afsat penge, og det er også bygget færdigt til, at der nu er tre spor mellem Skanderborg og Aarhus, men spørgsmålet her går på, hvornår resten bliver lavet. Og det har jeg svært ved at svare indsynet på, fordi den nuværende regering har besluttet, at der ikke er nogen penge til infrastruktur før i 2022, så der sker nok ikke så meget indtil da. Og når vi så når den 2022, så skal vi have fundet ud af, hvor mange penge der er på det tidspunkt, og det ved vi simpelthen ikke endnu. Jeg så gerne, at man lavede et forlig over 10-15 år, og så for eksempel sagde, at der var 100 milliarder, og det her det er helt for egen regning, skal jeg skynde mig at sige, men at der var 100 milliarder til infrastruktur over 10 eller 15 år. Det var det, man gjorde i 2009. Der sagde man, jamen hvad er der fra 2010 til 2020, og der satte man faktisk netop 100 milliarder af, og så lavede man en prioritering. Så mit håb er, at Folketinget bredt fra så vidt helt ude fra venstrefløjen til Nye Borgerlige, hvis de kommer ind, kunne sætte sig ned og så lave sådan en 10-15-årig infrastrukturplan i bred enighed. Og der vil jeg håbe, at E45 er med, så
at det kunne være udvidet inden for det næste årti. Men det kommer til at kræve, at også andre partier er med for, at jeg sådan helt kan sætte en dato på. Det tør jeg i hvert fald ikke gøre for egen regning. Men det er bestemt relevant at få kigget på. Ikke mindst, hvis man, som jeg håber, får lavet en Kattegatbro, så er der jo endnu mere behov for, at der er fornuftig infrastruktur hen til den bro. Så går vi videre til det næste. Det er Kim, der spørger, om jeg husker min første tale i salen, og hvad handlede den om. Det kan jeg faktisk ikke huske. Som radikal, hvor vi jo er et lille parti, så har vi alle sammen rigtig mange ordførerskaber, og jeg er stort set dagligt nede og holde tale i Folketingssalen, så det må jeg simpelthen indrømme, at det kan jeg ikke huske. Det har åbenbart ikke gjort noget større indtryk, desværre, så det kan jeg ikke huske. Beklager, Kim. Vi tager det næste. Martin, der spørger, jeg drømmer om en VKRLA-regering. Er det en utopi? Nå, nej, det er det ikke, men det kommer meget an på, om de fire partier, der bliver nævnt her, kommer til at have 90 mandater. Og det er der jo ikke rigtig noget, der ser ud til meningsmålingerne. Det var også langt fra sidste gang. Men der har jo gennem de sidste 10-15 år været nogle gange, hvor det faktisk har været tæt på. I 2005, mener jeg, det var, der fik VKR, dengang eksisterede Liberal Alliance ikke, der fik de tre partier 89 mandater, altså manglede der et mandat. Det kunne jo være interessant, hvis de fire partier kunne have 90 mandater, så kunne der jo opstå noget, og det opfylder i hvert fald mit ønske til at være uafhængig af Dansk Folkepartis politik. Men det er nok desværre utopi, så længe der er så mange, der stemmer på Dansk Folkeparti, så er det jo nok i hvert fald på såkaldt blå side svært at komme udenom om DF, som det ser ud lige nu. Vi tager det næste. Det er så fra sms'en. Kan Radikale Venstre arbejde sammen med Socialdemokratiet om udlændingespørgsmål? Og det lidt kække svar er, at det vil tiden jo vise. Det har vi gjort tidligere. Der er jo sådan en skrøne om, en myte om, at Radikale vil åbne grænserne. Og det har nu altså ikke været tilfældet, da vi havde en regering sammen med Helle Thorning, og heller ikke i 90'erne. Og blandt andet lavede vi jo faktisk nogle opstramninger i forhold til flygtninge sammen med Helle Thorning, for at have styr på antallet. Så det er vi sådan set med på igen at være pragmatiske. Men vi synes, der er nogle ting, der simpelthen er ude af tråd med virkelighedens verden. Altså, vi mangler arbejdskraft, vi mangler kvalificeret arbejdskraft, og så deltager Socialdemokratiet sammen med DF i at gøre det rigtig svært at få arbejdskræfter til. De deltager formentlig også i at sende flygtninge ud, som er i arbejde. Jamen, hvorfor det, når nu de er integreret? De deltager i at skille danske statsborgere ad fra deres familier, udvise børn, mens deres forældre gerne må være i landet. Så vi synes, Socialdemokratiet har taget en drejning, som væk fra det, vi stod for sammen, som er for langt ude. Så vi kommer jo til at skal have nogle forhandlinger om det, og så med tiden vise, om vi kan lave et samarbejde. Det har vi kunne før, og det er jeg sikker på, at vi kan igen, men det er klart, der kommer nogle forhandlinger, hvor der skal indgås kompromiser på begge sider. Tager vi det næste. Synes du, at en Kattegatbro skal være med eller uden muligheden for at køre med tog? Og jeg synes helt klart, at den skal være med muligheden for at køre med tog. Altså, de to største byer, Danmark, Aarhus og København, er der jo simpelthen ikke plads til alle de biler eller busser for den sags skyld. Og toget har stadig den meget, meget store fordel rent trængselsmæssigt, at man kan flytte mange flere mennesker på den mængde plads, toget bruger. Så det synes jeg helt sikkert, man skal. Og det er også sådan, at hvis man kobler vores to største byer sammen uden tog, så skaber man nogle meget, meget store problemer for økonomien i hele vores jernbanedrift. DSB er i gang med at indkøbe tog for, så vidt jeg lige husker, 20-25 milliarder kroner til at skulle køre Aarhus-København. Hvis man så bygger en bro uden tog, jamen så opstår der altså et ret stort økonomisk problem i DSB.
Der er også en vision om, at man skal stoppe med at give DSB skattekroner hvert år. Det er faktisk DSB selv, der har den vision om, at de for 2030 ikke skal modtage de her 4-4,5 milliarder om året. Og det er klart, det kræver jo, at de kan få lov at køre tog mellem Aarhus og København og kan få andel i det. Så det synes jeg helt sikkert, man skal. Altså, i min verden vil det være at lukke og slukke for jernbanen i Danmark, hvis ikke man tager tog med på et så stort projekt. Og lige nu taler man altså om at sætte undersøgelser i gang, og selvfølgelig skal man da have det med i undersøgelserne, så man kan få sat den konkrete pris på og få undersøgt helt nøjagtigt, hvad det koster. Så selvfølgelig skal tog med i sådan en Kattegat-undersøgelse. Så går vi videre, og det er også for sms'en. Hvorfor I placerede jer så langt fra befolkningens flertal i udlændingepolitikken? Og den her myte med, at 8 ud af 10 danskere vil have en stram udlændingepolitik, og dermed ikke vil have Radikal Venstres politik, den vil jeg gerne benytte lejligheden her til at gøre lidt op med. Fordi hvis man spørger mig, om jeg vil have en stram udlændingepolitik, så vil jeg også svare ja. For jeg har ikke lyst til, at vi bare åbner op for alle flygtninge i verden, eller lader kriminelle udlændinge blive her. Men hvis man for eksempel spørger mig, om danske statsborgere godt må have en ægtefælle her, så vil jeg da sige ja. Og vi kan også se, at nu i de her udvisninger af børn, at der er der jo faktisk et kæmpe flertal, der siger, ja, selvfølgelig skal danske statsborgere kunne have deres børn i landet. Hvad er det der for noget? Så der er Radikale Venstre jo faktisk på flertallet i befolkningsside, men det store flertal på Christiansborg er ikke enige med befolkningen. Så udlændingepolitikken kunne jeg godt tænke mig, at man begyndte at diskutere på en anden måde, hvor man siger, at der er danske statsborgere, der har nogle ægtefæller. Så er der folk, der gerne vil komme og arbejde og har et arbejde. Det synes jeg, vi skal åbne mere op for. Så er der flygtninge. Jeg var sammen med en flygtning i går, der havde hjulpet nogen i Syrien, som var imod Assad, og derfor ligger der en dødsdom på ham. Han skal selvfølgelig have lov at kunne få beskyttelse, og Danmark skal tage i hvert fald nogen af dem. Og så er der migranter. Altså lykkeridder. Folk, der tænker, at jeg kunne godt tænke mig at komme til Danmark eller Europa, og så prøve lykken. Ja, det skal selvfølgelig ikke være en mulighed. Så hvis man kan få delt udlændingepolitikken op, så tror jeg, at det vil vise sig, at danskere kan godt være med til folk, der arbejder. Flygtninge, der er truet, dem tager vi nogen af. Danske statsborgere må godt have deres ægtefæller. Men alle lykkeridderne, migranterne, dem skal vi ikke åbne op for. Det er faktisk der, Radikale Venstre ligger. Så jeg tror, man skal prøve at diskutere udlændingepolitik lidt mere nuanceret. Og så tror jeg også, det vil vise sig, at Radikale Venstre ikke er så langt for, hvad flertallet er, men der er altså mange myter i den her debat, både om, hvad Radikale Venstre mener, og hvad der er den faktiske politik, der bliver ført af det flertal, der er. Og så vil jeg så også sige, at vi sådan helt principielt, så er jeg i politik for at mene det, jeg mener, og ikke for at mene det, som nogle meningsmålinger mener, fordi at ellers så kan det jo være lige meget at være politiker, så kan vi jo bare lave nogle meningsmålinger og træffe beslutninger ud for det. Så jeg kæmper selvfølgelig for det, jeg mener, uanset om der er en måling, der viser noget andet. Så går vi videre. Hvad synes I om den såkaldte ghetto-liste? Jamen, vi er ikke tilhængere af ghetto-listen, og det har vi ikke været i lang tid. For det første kan vi ikke rigtig se, hvad det skal gøre godt for at give noget prædikatet en ghetto. Det, man jo gerne vil, det er at undgå, at nye danskere, indvandrere med sociale problemer, med integrationsproblemer, de bliver klumpet sammen i et område. Man vil gerne have nogle blandede boligområder. Og så er det der tudetosset at stemple noget som en ghetto og som noget forfærdeligt, når man faktisk gerne vil have etniske danskere til at flytte ind. Det strider mod hinanden. Så har man også valgt, at den måde, man definerer ghetto på, det er rent på etnicitet, altså om man er indvandrer eller ej. Og nu mener jeg jo ikke, at det udgør et problem som sådan at være nydansker eller indvandrer. Det kan udgøre et problem ikke at kunne dansk, det kan udgøre et problem at være kriminel, det kan udgøre et problem at have sociale problemer, for eksempel være arbejdsløs, være langt fra arbejdsmarkedet, men det med, at man definerer en ghetto ud fra, hvor man kommer fra, det synes jeg grundlæggende er forkert. Man kan definere
et område, som noget, et område, hvor mange har sociale problemer. Det vil vi selvfølgelig gerne være med til at gøre noget ved, men det her ghetto-kriterie, det bliver lidt for meget symbolpolitik for vores smag. Eller det bliver ikke bare lidt, men det bliver for meget symbolpolitik, for at være mere præcis. Så vil vi videre til det næste, og det er også for sms'en. Hvad er de store politiske idol, og hvem vil du rose af dine modstandere? Først og fremmest bruger jeg faktisk ikke begrebet modstandere, men kollegaer. Og det er fordi, at hvis noget skal blive til noget i politik, så skal man kunne alliere sig med nogle andre politikere og nogle andre partier. Og jeg er sådan en, der taler om noget, jeg kalder politisk empati. Altså, at man skal prøve at forstå, hvad de andre partier mener, fordi så kan det også være, at man kan tale sig sammen om at lave nogle kompromiser, så man kan flytte noget. Og hvem vil jeg rose sådan specifikt af mine kollegaer? Det synes jeg er lidt svært, fordi jeg synes, der er mange, der gør det godt. Så vil jeg vælge at tage min kollega fra det midt- og vestjyske, Kristian Jensen, frem fra Venstre, der er finansminister. Og det er simpelthen, fordi jeg bare synes, han er dygtig. Jeg har kendt ham i en del år efterhånden, og også været både i debatter med ham, men også været i forhandlinger med ham, og jeg synes, han er godt inde i sit stof, og det respekterer jeg. Jeg synes ikke, Christian løber med halve vinde eller påstande. Han er inde i sin ting, og det respekterer jeg, selvom vi selvfølgelig ikke altid er enige. Mit store politiske idol, der har jeg sådan flere. Altså, min politiske interesse bevagt ved at nørde 2. verdenskrig. Og 2. verdenskrig er stadig, synes jeg, dybt, dybt fascinerende. Jeg er ikke sådan en, der sidder og nørder slag, eller flytyper, eller kampvognstyper, eller våbentyper. Men det var det politiske, altså det her med, at man havde nazismen, og fascismen, og kommunismen, og det liberale demokrati. Og der er ingen tvivl om, jeg sidder og hørt rigtig mange af Churchills taler, og også nogle af alle de her citater om, at man skulle ikke skære ned på kulturen, fordi det, vi kæmper for, det er jo blandt andet at have et frit kulturliv, så det skulle man ikke bare skære ned på. Og alle mulige andre rigtig, rigtig gode citater, og det er det, der jeg kan ikke forestille mig noget større som politiker, og på den måde kæmpe og redde demokrati og frihedsrettigheder, som Churchill jo var med til at gøre. Sådan i mere moderne tid, så er det klart, at sådan nogle som Marianne Jelved og Margrethe Vestager, som er nogle seje kvinder, der jo virkelig har sat deres præg på dansk politik og fået rigtig meget igennem. Det er jo selvfølgelig nogle af mine sådan radikale idoler og forbilleder. Så går vi videre til det næste. Så spørger Jonna. Jeg hører tit Radikale Venstre tale om fattige i Danmark. Hvornår er man fattig i Danmark? Og det er et rigtig godt spørgsmål. Altså man har prøvet på et tidspunkt at definere en såkaldt fattigdomsgrænse. Og den vil vi jo gerne tilbage til, så man har et eller andet mål for det. Så har man faktisk en diskussion lige nu omkring grundloven. Fordi grundloven siger, at alle folk er berettiget til en eller anden form for social hjælp. Og der er sådan en diskussion, jamen hvad betyder det? Og der har det vist sig, at regeringen og DF, de kan ikke skære mere af det, der hedder integrationsydelsen. Fordi de jurister i Justitsministeriet, der ved noget om grundlov, simpelthen siger, at så er man under, hvad grundloven faktisk siger, at folk skal have i Danmark. Og der er jo så sådan en helt juridisk, åbenbart, definition. Men vi har den her fattigdomsgrænsedefinition, hvor man prøver at gå ind og se på, jamen, altså, er man i stand til, som børnefamilie, at købe de fornødenheder, der skal til. Og der kunne vi godt tænke os, at en regering, ligesom den regering, vi havde sammen med Thorning, havde et mål for at nedbringe den fattigdom, sådan at vi får løftet bunden op, fordi at hvis folk er fattige, og især børnefamilier er fattige, så kan de ikke give børnene den opvækst og de muligheder, der skal til for, at de børn bryder ud af en negativ social arv. Det kan jo så gøre, at de ender i noget kriminalitet eller noget endnu værre, og det skal vi undgå. Så vi vil have genindført det, der hedder fattigdomsgrænsen.
Så hopper vi videre. Der er en, der spørger på sms'en, om Radikale vil gå efter at fjerne uddannelsesloftet. Og ja, det vil vi. Og vi har også finansieret det. Vi synes, det er dumt, at folk ikke kan få lov at tage en ny uddannelse. Vi kommer til at skal være på arbejdsmarkedet i 40-50 år, alt efter hvordan middellevealderen stiger. Og der kommer det til at være sådan, at man måske skal have mange forskellige typer job og kan få brug for at tage en ny uddannelse. Det kan også være, at nogen finder ud af, at de gerne vil noget andet med deres liv, og så synes vi, de skal have mulighed for det. Så vi synes, uddannelsesloftet er en helt tåbelig ting. Så det vil vi helt sikkert af med. Og det kan vi også forstå, at nu Socialdemokratiet der ellers var for det, nu er imod det, så der er der noget håb forud, hvis vi får et regeringsskifte. Så går vi videre. Så spørger Emil, hvad er årsagen til, at politikerne bliver mere og mere populistiske, og kan du forstå, at vi bliver trætte af jeres enkeltsagspolitik? Ja, det kan jeg godt forstå. Jeg synes, der er for lidt lederskab i politik. Jeg savner nogle statsministerkandidater, der tør stille sig ud og også mene noget, der ikke nødvendigvis er populært lige nu at sige, vi skal den her retning, og så kan man altid diskutere lidt til højre eller venstre eller op eller ned, men jeg savner noget lederskab fra særligt Venstre og Socialdemokratiet, hvor jeg synes, det bliver meget kortsigtet, og det bliver symbolpolitik. Så altså, ja, det kan jeg sagtens forstå, jeg har det også selv sådan nogle gange. Så er der en på sms'en, der spørger, Radikale Venstre plejer at spille en nøglerolle i dansk politik. Hvorfor er partiet blevet så usynligt? Jeg er selvfølgelig ked af, at der er en spørger her, der synes, vi er usynlige, fordi vi gør jo hver dag alt, hvad vi kan for at få vores synspunkter på sociale medier og alle mulige andre medier. Så det er jeg selvfølgelig ked af, og det prøver vi selvfølgelig at gøre om. Men det grundlæggende udfordring for os lige nu er jo, at vores mandater ikke tæller, når der skal skabes flertal. Og det gør, at vi for mange medier ikke er relevante at tale med. Men det prøver vi jo så at blive igen ved at sige, at vores mandater kan kun tælles med, hvis vi får indflydelse. Og det er derfor det vi gør for at kunne komme ind og få indflydelse igen. Vi gider ikke bare gør en, for eksempel Mette Frederiksen, til statsminister, uden at få noget indflydelse. Så det er måden, vi kæmper, og derfor er det jo også afgørende, hvad alle jer, der sidder og følger med her, stemmer, fordi hvis mandaterne bliver fordelt anderledes, så kan vi jo få en nøglerolle igen, og det vil vi helt sikkert gå efter, selvfølgelig. Så Karl spørger, om der er for mange mindretalsbeslutninger i Folketinget. Og jeg er ikke helt sikker på, hvad Karl mener med med mindretalsbeslutninger, fordi hvis der er et mindretal, så bliver der jo ikke besluttet noget. Der skal jo være et flertal for at beslutte noget, så jeg tror, vi hopper videre, for jeg forstår ikke helt, hvad det er, Karl spørger om. Torben spørger, stemte de radikale for rekruttering af udenlandsk arbejdskraft? Vi har ikke stemt endnu. Der har været det, der hedder et forhandlingsforløb, men ja, der var vi enige med regeringen og ville også stemme for det, hvis det kommer i salen. Her skal jeg skynde mig at sige, at når vi siger, at vi gerne vil have udenlandsk arbejdskraft, så vil vi gerne gøre det på den måde, at virksomheder, der overholder overenskomst og også tager lærlinge ind, at de kan få lov at rekruttere internationalt, fordi der er jo, har vi jo set, en udfordring med noget udenlandsk arbejdskraft, som simpelthen bliver hyret ind på nogle vilkår, som ikke er i orden. Så vi vil gerne give virksomheder mulighed for at hyre udenlandsk arbejdskraft ind, hvis det er på den overenskomst, der gælder på det pågældende område. Så ja, det regner vi med at stemme for, hvis det altså kommer til afstemningen. Det er jo, regeringen kan jo ikke komme igennem med det, fordi DF og Socialdemokratiet ikke vil, så det kan være, at det ikke kommer til afstemningen, men de lader det blive ved debatten indtil videre. Så kommer fra sms'en, Morten Østergaard boede kort i et af landets belastede områder. Synes I, at det er en god idé at rive alle almene boliger ned? Og ja, Morten boede indtil flere af de her såkaldte socialt belastede, eller ghettoområder, socialt belastede områder.
Og ja, det kan være en god idé at rive dem ned, men vi vil jo gerne have, at beboerne er med til det. Altså det, vi ser nu, det er nogle beslutninger, hvor man vil rive nogle boliger ned, der fungerer. Og det er jo igen, fordi man ser på det her, kun på det her med etnicitet, som jeg svarede om før. Og det vil sige, at man river nogle boliger ned, hvor der bor folk, der har det fint og fungerer fint, og hvor boligerne er fine. Og det er jo tosset at bruge penge på. Så altså, man skal have lavet nogle beslutninger, hvor beboerne er med. Som man for eksempel har gjort i Aarhus, hvor man har været enige om, at der er nogle boliger, man river ned, og så bygger noget andet op, hvor man får nogle studerende ind og får erhverv ind, så man får blandet for nogle blandede boligområder i højere grad. Så det kan være fornuftigt at rive almene boliger ned, men noget af det, vi ser, er ikke fornuftigt, hvis I vil have tilladt, at jeg kommer med sådan et radikalt svar. Så det kommer an på, hvad det er for nogle almene boliger, og hvordan processen har været, og hvem der bor i dem. Yes, tager vi det næste. Christina spørger, hvis Radikale kommer i regering, og du selv kunne vælge en ministerposte, hvilken vil du så vælge? Og det er grund til, at jeg spiller lidt af det der, fordi det får man jo ikke lov til at vælge. Det bliver nok valgt for en, hvis jeg skulle være så heldig at komme i den position. Men så svaret vil selvfølgelig være statsministerposten, hvis jeg endelig selv skulle vælge. Men det, jeg har arbejdet allermest med de her 7 år, transport. Så det vil helt sikkert være en drømmepost. Men nu tror jeg helt ærligt ikke, at Radikale kommer i regeringen. Det ser i hvert fald svært ud, og der er mange skridt derhen, og det vigtigste er ikke, at vi kommer i regering, men at vi får indflydelse på den regering, der skal være. Så det må vi tage til sin tid. Ja. Og så kommer jeg fra sms'en. Hvor længe skal man være i Danmark, før at man ikke længere kan betragtes som flygtning? Vi har det sådan i Radikale Venstre. Vi synes, at hvis man har optjent dagpengeret, det vil sige har været medlem af en A-kasse og arbejdet på overenskomst i et år, har lært dansk og ikke har begået alvorlig kriminalitet, så kan man få det, der hedder permanent ophold. Det synes vi vil være logisk. Og så når man har permanent ophold, så flytter man så fra at være flygtning over til at være indvandrer. Venstre sagde, før de kom i regering og skulle samarbejde med DF, så sagde de Danmark for dem, der kan og vil. Og det synes vi egentlig er et fornuftigt slogan. Det er så bare ikke helt i tråd med det, regeringen fører politik nu, fordi der vil de jo også udsende og smide indvandrere ud, som kan og vil Danmark. Altså folk, der er i arbejde og velfungerende og integreret, dem vil de smide ud. Det synes vi er tudetosset. Så vi synes, hvis man kan optjene dagpengeret, så har lært dansk, overholdt væsentlig lovgivning, jamen så synes vi godt, at man må blive i Danmark. Ja. Lilian spørger, hvad er Radikale Venstres holdning til legalisering af cannabisolie? Og vi mener for det første, at man skal lave nogle forsøg med medicinsk cannabis, hvor det blandt andet kan være olie, men altså hvor man bruger cannabis eller hash til at lave behandling, altså smertebehandling. Så vil vi gerne have lavet et forsøg med at legalisere cannabis som sådan. Og det er fordi, vi mener, at det vil kunne fjerne noget aktivitet fra det kriminelle miljø. Det vil også kunne skabe nogle ordnede forhold omkring det at købe cannabis, så man ikke skal ned samme sted, hvor man kan for eksempel købe hårde stoffer, så vi får brudt den bane, der går fra cannabis over til hårde stoffer. Så vi vil lave et forsøg med at legalisere cannabis som sådan, ikke kun olie, men også andre typer, og så se, om det har den effekt, vi tror, og som man kan se fra andre lande, der har forsøgt det. Så det vil vi, lave et forsøg med. Ja. Vil du tro, at efterlønnen ville være blevet, hvis Anders Fogh ikke havde afskaffet selvfinansieringen? Og der er vi ude i noget historisk skrivning, som jeg har lidt svært ved at svare på, men det tror jeg ikke. Og det er, fordi vi har jo den udfordring i Danmark, at udgifterne stiger, fordi der kommer flere ældre. Og det betyder, at der er flere udgifter til pensioner, til sygehus, til hjemmepleje. Og det gør, at vi skal have skaffet noget finansiering.
Og jeg synes, det at hæve pensionsalderen og kigge på efterlønnen, som man gjorde, er helt logisk, fordi folk bliver ældre og ældre og sundere og sundere, i hvert fald de fleste. Og derfor synes jeg, at det giver god mening at fjerne efterlønnen og også hæve pensionsalderen, så man har finansiering til dem, der er syge og dem, der har brug for pleje. Så jeg tror, at den var blevet afskaffet alligevel. Og nu var vi så nået til, at det her var det sidste spørgsmål, og jeg vil gerne takke jer alle sammen for at deltage i debatten. Jeg synes, det var nogle gode spørgsmål, og jeg håber, I fik lidt ud af at høre mig her i 45 minutter. Tak for nu, og tak for jeres spørgsmål.